I Herning Vand arbejder vi med at skaffe rent drikkevand både til fortiden og til fremtiden. Derfor er vi meget optaget af, at det vi leder ud til recipienten er rent. Herunder at vi ikke udleder øh, miljøkritiske stoffer som for eksempel medicinrester. Vi ved, at ca. 95% af medicinresterne udledes, udskilles fra mennesker, som er uden for hospitalet. Derfor er det rigtig vigtigt, at vi er i stand til på og fjerne stofferne. I Herning er man i gang med at bygge et helt nyt storsygehus til 4 milliarder. Sammen med dem er vi i gang med at lave en løsning, der kan håndtere deres spildevandsudledning. Vi valgte at arbejde sammen med Kry og Violia på grund af deres store viden omkring naturens kræfter her under biologiske rensemetoder. Det er vigtigt for Aarhus Universitetshospital at arbejde med fjernelsen af lægemidler fra spildevand, fordi vi gerne vil vise ansvar for fjernelse af netop de lægemidler, som vi jo selv er med til at udlede i kvæg vores behandling af patienterne. Vi har valgt at arbejde sammen med Kryer Violia på det her projekt, fordi I har en teknologisk løsning, som både er effektiv i forhold til fjernelse af lægemidler, men også kosteffektiv i forhold til, at vi jo har et ønske om for vores skattekroner at få mest miljø for pengene. Vi har fundet ud af, at vi kan fjerne lægemidler fra spildevand uden at skulle bruge kemisk oxidation, som normalt er en meget dyr tilføjelse til processen, og derfor er den her måde at rense på, hvor vi alene fokuserer på biologien, meget billigere og meget mere kosteffektivt, selvfølgelig. Jamen, vi har optaget, at naturen kan langt mere, end vi havde troet, og det betyder helt konkret, at vi øh, kan vise, at øh, vi kan rense medicinrester fra hele spildevandstrømmen med en add-on løsning, en skatelerbar løsning, som bliver økonomisk attraktiv. De større perspektiver ved den teknologi, som vi arbejder med nu, er, at, at det er så kosteffektivt, at det bliver er relativt billigt at fjerne lægemidlerne fra spildevandet, også på kommunale rensningsanlæg. Kvæg det, der har vi en forhåbning, en formodning om, at, at den her teknologi fra Køge kan være en game changer på det her område, således at vi får adresseret de udfordringer, der er med, med lægemidlerne i spildevandet. Perspektivet på den korte bane er, at vi bliver i stand til at lave en optimal løsning for hospitaler og for kunderne i Herningvand. Og på den lidt længere bane er perspektivet, at øh, vi bliver i stand til at skabe en løsning, som kan sikre vores klode rent vand.